fremragende mål. Og Irak foran med 1-0. Mohamed Emad laver sit tredje mål i turneringen og laver det på en herlig detalje. Stor irakisk glæde naturligvis. Og et fremragende mål lavet af Mohamed Emad. Hvilken detalje. Hættes væk af en australsk forsvarsspiller. Ind i feltet igen. Og så kommer den der. Mohamed Emad forbi den australske keeper Galikovic. Og så er der glæde her på Pankratio stadion på Kreta. Og må ikke også der fyres løs overalt i Irak. En ny sensation inden for rækkevidde. Irak altså på 1-0. Samtidig ligger Karim Mahdi der. Efter sammenstød med en australsk forsvarsspiller. Det er ham, der går op for den hættede videre ind i feltet. Så muligheden opstår til Mohamed Emad med ryggen til målet. Altså målscorer. Fortræffelig mål.